Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jamen for mit vedkommende synes jeg, det var godkendt. Jeg synes, det gik fint. Jeg havde en fin redning i første halvleg, spillede godt med. Blandt ud i feltet, men først og fremmest vil jeg så sige, at kæmpe kødder til holdet, at vi formår lugten på et lidt svært tidspunkt i anden halvleg. Får scoret til 3-0, rigtig, rigtig gode mål. Og som jeg har sagt før, altså vi fik en over nakken sidste uge, og at vi viser, at vi kom tilbage på den her måde, og kunne klasse tilbage på den her måde, det er kæmpe stor moral, og det er stor kudos til holdet, så det er fedt at være en del af at stå og synge med drengene derinde. Kampen som helhed, hvordan var den ned for målet? Ej, jeg synes, vi havde selvfølgelig bolden mest af tiden, synes jeg. Spillede meget på kontra og dødbold. Det vidste vi også godt. Vi vidste godt, hvordan vi skulle forberede os på det. Men jeg synes, vi var gode til at straffe det. Og som sagt, tre gode mål. Så det var en god dag på kontoret i hvert fald. Hvor føler du det her? Det stiller os sådan i den her bundstrid? Jamen, nu har vi taget lavstand igen. Nu er vi for alvor inde i solen igen. Og det var også vores mål at vinde i dag. Så dejligt at melde os ind for alvor i solen igen. Helt sikkert.